venstrepolitiker i Farum, og du er også formand for Lokalforum. Sådan en demonstration som i dag, hjælper det overhovedet noget? Ja, det mener jeg bestemt, at det rører noget. Når borgerne de ligesom kommer frem og fortæller deres mening, så er politikerne også lydhøre over for dig. Lydet er ikke kørt, mener du? Nej, jeg mener, at politikerne de nok skal høre på, hvad vi siger, og selvfølgelig have følelserne ude, når det nu drejer sig om Årø, for eksempel, som er, skal vi sige, perlen i det hele. Det er jo Jens Johan Dalkild. Så jeg skal bare lige over til Holbæk her, og så skal vi sørge for, at Årø skole ikke bliver nedlagt. Og vi satser meget på, at vi i fællesskab kan gøre et indtryk om, at vi holder mad af vores skole, og vi gerne vil have det bevaret. Og så vil vi gerne beholde færgen også. Men det er jo ligesom, ligesom næste omgang. Tror du ikke, det er bare hele tiden en gang politisk vidt? Tror du virkelig, der er substans i det her? Tror du, det lytter til jer? Det håber vi da. Vi ved jo, at der skal spares penge, og vi vil bare gerne være med i at have en indflydelse på, hvor der bliver sparet, så vi ligesom kan få lov til at have et fingertryk på. Vi synger den igen en gang for fulde hammer, og når vi synger den i by, om det regner eller sner, vi kan lide at være her, og på uge er der nemlig plads til os. Hvem skal holde det i det tag? Ja, det er 59 år gammel. Hallo. Er du med? Jeg ved godt, at den ikke er med også. Uden færgen, uden færgen, så vil Ole nemlig dø. Når det regner eller sner, vi kan lige at være. Så Kasper, hvilket indtryk gør det på dig? Jamen, det er da flot at se, at der er så mange, der er stemmet op. Det viser det store engagement, der er på Årø, og store interesse, der er for Øens udvikling. Men det, du skal svare på, bliver Årø skole ved at bestå? Jamen, vi har jo nu sat gang i en lang proces, hvor vi har en høring helt frem til udgangen af januar måned, hvor forskellige scenarier er ude til debat. Søren Kærsgaard. Er det her alle de små lokalsamfundskamp mod hinanden? Nej, det tror jeg ikke, man skal tage det som udtryk for. Men man skal jo holde sig for øje, at der er jo i et af de scenarier, der er sendt ud i høring, er lagt op til, at der skal lukkes 10 skoler. Og derfor er det helt naturligt, at rigtig mange, især de mindre skoler, føler sig truet. Og det er det, de reagerer på, og det er også det, vi ser i dag for OM. Søren, da jeg var ude i Tølløse forleden dag og snakkede med nogle folk på Tølløse i en anden anledning, så var der en, der sagde til mig, det eneste selve Holbæk by kommer til at spare på, det er juletræet til næste år. Det er hovedsageligt udkants Holbæk, det er ud over. Hvad siger du til det? Jamen, det er ikke korrekt. Og det kan man også se, hvis man gennemgår alle de besparelseforslag, som vi har i behandling i øjeblikket, og de besparelser, der er vedtaget, så man ser, at det rammer bredt over hele kommunen. Men ser du læserbrevene, f.eks. Venstrebladet, så er det jo hovedsageligt udkants Holbæk, der protesterer.
Ja, men det er også det, som jeg sagde før, i forhold til de scenarier, der er lagt frem. Der er 10 skoler, der i et af scenarierne er lagt op til, at der skal lukkes. Og det er primært skoler uden for Holbæk by, og det er derfor, det er helt naturligt, at de har en bekymring. Der er altså ikke nogen forfordeling? Nej, det er der ikke. Og det er vigtigt at huske på, at i forhold til kroner og øre på skolestrukturen, så har vi jo meldt helt klart ud, at hver en krone, vi finder på en ændret struktur, det geninvesterer vi i folkeskolen. Vi vil skabe rum og mulighed for mere kvalitet i folkeskolen på længere sigt. Så det her er ikke nogen spareøvelse. Sten Uger, du er formand for beboerforeningen på Orø. Du har lige været til møde med borgmesteren sammen med over 125 andre. Tror du, det har påvirket ham på nogen måde? Jamen, det er da klart, det har påvirket ham. Jeg vil sige, hvis ikke det har påvirket ham, så skulle han skamme sig.